Hej venner. Som I nok har hørt, så er energidrik blevet lovlig. Stop. Hej alle sammen. Som I nok har hørt, så er energidrik blevet lovlig for folk under 16 år. Fordi nogle politikere, de gider ikke at have, at vi skal drikke energidrik og sådan noget. Og det var rigtig dårligt. Så fix nu, mand. Hej alle sammen. I dag, I har nok hørt nyhederne om energidrik, de er blevet ulovlige for under 16 år. Og jeg synes, jeg forstår det ikke, det er de der politikere og nogle dumme forældre, som har besluttet. Jeg synes bare, det er fandme. Der er sikkert rigtig mange af jer, der sidder og har det ligesom Jacob lige nu. Og det er jo fordi, at det er farligt for børn under 16 år. Nej, det er det jo. Altså, på grund af koffeinindholdet. Det er det jo ikke, altså. Altså, hvis der er nogen, der er der, jeg forstår også godt, hvis I er lige så ked af det som mig, I skal bare skrive noget og sådan noget. Vi skal nok hjælpe jer med det, hvis jeres forældre ikke forstår jer. Ja. Fordi det var så, hårdt. De fucking monster. De er fucking kolde. Og det jeg er så kold lige nu. Jacob, du bliver nødt til lige at være hård og være stærk nu. De har lige været i køleskabet, de er fucking kolde. Du er nødt til at være stærk for den her video, Jacob. Der er jo andre, der har det ligesom dig, ikke? Jeg skal bare skrive, hvis det er, fordi jeg forstår jeg godt, det er virkelig. Forstår det? Der er jo lige så meget koffein i kaffe, altså. Forstår det ikke? Men kaffe, det er jo for voksne, ikke, Jacob? Jamen, det passer ikke, altså. Det gider jeg ikke. Altså, jeg må også godt drikke Monster, hvis det er det, jeg har lyst til. Fucking træls, mand. Altså. Det er jo bare, altså, der er ikke sukker i eller noget, mand. Det er jo fuldstændig det samme som kaffe, jo. Og så snakker de om, der er alle mulige stoffer i, altså, det ved jeg ikke, altså. Jeg ved ikke, hvad der er i, men altså, det smager godt, så fuck det, altså. Hvis der er andre, der sidder og har det ligesom Jacob, så kan I jo altid lægge en kommentar ned under videoen, og så vil Jacob og jeg selvfølgelig være der til at støtte jer. Ja, fordi altså, det er ligesom, hvis der er, forestil jer, hvis det nu var squishes, de blev lovlige en dag, så prøv at forestille jer, hvordan det var, at de fik. Jamen, det er jo, altså, prøv at forestille jer, hvis det var Fortnite eller sådan noget, vi ikke kunne spille mere, bare lige pludselig en dag, så må vi heller ikke købe energidrik mere. Jamen, prøv at forestille jer, hvis det var, at det var ligesom med squishes, at vi var lige pludselig en dag, så må vi ikke lege med dem mere. Og det er bare lige pludselig en dag fra den anden, så må vi ikke lege med det mere, så det er lige pludselig farligt, altså. Det er jo ikke fordi, vi sidder og, altså. Det er, altså, det er jo ikke kokain, altså. Hvorfor fanden må man ikke drikke det? Jeg forstår det ikke, altså. Hvor fanden med, der er flere giftige stoffer i Panodil, og tror jeg, altså. Det er bare fucking mand. Det skal bare, altså, rip mand og mand der. Det er okay, Jacob. Vi finder på en anden dag, ikke? Det er bare, jeg gider ikke drikke Red Bull. Det er bare, det er fandme lige så ulækkert, mand. Fandme får det helt dårligt af det, mand. Jammer, altså. Jeg kan drikke X-ray heller, mand. Fandme så klamt, altså. Bare, det er jo Red Bull mandag, ikke? Nej, det er ikke det samme, altså. Red Bull torsdag. Jeg er bare min monster. Det er jo Red Bull torsdag. Kaffe tirsdag. Nej, jeg vil da. Ryler det, ikke? Nej, altså, jeg vil bare have min monster. Hvor helvede, mand. Det er alt andet mere usund, mand. Squishy onsdag. Ja, måske, men altså, jeg vil ikke fandme så. Jeg vil bare have min monster, jo. Der er sikkert rigtig mange af jer, der sidder her, ligesom Jacob. Og hvis jeres forældre ikke kan forstå jer og så videre, ikke? Så ligger vi et link til artiklen nede under. Så I kan gå ind og læse om, hvorfor jeres yndlingsdrik er blevet lovlig. Hvorfor fanden var du der i kaffe? Fordi jeg er voksen, ikke? Jamen, det er jo samme koffein, jo. Der er ikke noget galt med energidrik. Nej, du får dårlige ånde og gultænder og racermæv og kaffe, ikke? Det gør man sgu da også af rygning. Ja, rygning er også under en måned. Der er da ikke kraft, jeg ved ikke. Forklar, hvorfor de så er blevet lovlige, Jacob. Det er fandme, fordi de klamme politikere, de stinker hundelort, altså. Fuck dem. Ja, det fandme ikke mere. Der er sikkert ekstremt mange af jer, der har det ligesom Jacob over det her med hans yndlingsenergidrik, der er blevet lovlig. Til alle jer haters nedunder, der skal gøre grin af Jacob nu, fordi han græder og er ked af det over hans yndlingsenergidrik er blevet lovlig. Så skal I huske på, at han er jo kun 9 år gammel, ikke? Kommer du tilbage nu, Jacob? Jamen, jeg fik det lige pludselig meget bedre. Fordi at jeg kom lige i tanke om, at der faktisk dobbelt så meget sukker i sådan her, og der er faktisk halvt så meget koffein i, så
meget sundere. Men det er jo ikke ulovligt, vel?